Velkommen til Fremtiden her på Copenhagen Sundays, som er programmet, hvor vi arbejder med vores ungdomsafdeling. Der er masser at se til. Der er konstant kampe, der er konstant udvikling, og jeg skal ellers love for, at der er et seriøst talentflow. Det skal vi tale lidt om i dagens program. Velkommen til. Hej, jeg vil gerne vise dig Unibets betbilleder, hvor du kan kombinere en hel masse vedmål på den samme kamp og for højere odds. Du kan fx kombinere en hjemmesejr med over 3,5 mål og at begge hold scorer. Du kan også tilføje målscorer, hjørnespark eller noget helt tredje. Sådan. Og husk, at hos Unibet får du højere odds. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning. Og man siger så, nu starter jeg med at sige, at vi skal tale lidt om talentflow, og vi kan jo starte med det helt aktuelle, fordi i lørdags, der mødte vi jo vi mødte AGF både U17 og U19, skulle en tur til Aarhus og spille derovre. Men lige pludselig, så skal Oscar Buhr, han skal ikke med, fordi han står i en situation, hvor han er meget tæt på at blive udtaget til den trup, som skal til Farm om søndagen og præsentere det op, og spille det op. Og det siger jo lidt om den talent, som han har, og i det hele taget, så kan vi jo godt afsløre, at der er rigtig mange talenter derude, som vi får at se inden længe. Men lad os lige se, hvad Oscar han sagde til David i lørdags med henblik på den Aarhus-tur. Oscar, dine holdkammerater i Aarhus, du står her ude på nummer 10, og er sikkert spændt på, hvordan det går dem, og vil også gerne stå i buret deroppe. Hvad laver du her? Jamen, jeg trænede i dag, da der var lidt sygdom i truppen i går, hvilket gjorde, at jeg måske skulle være standby. Så det er jo en del af fodbold, at man er standby nogle gange. Og hvordan er det så for dig, at drengene er i Aarhus, og du er herhjemme og kan ikke rigtig gøre så meget? Ja, det er selvfølgelig irriterende. Jeg vil selvfølgelig gerne selv spille, men jeg stoler på, at holdet tager det med hjem i dag, og det er stadig stærkt hold, lige om jeg står og leger. Så jeg tror på, at de stadig tager det med hjem, men selvfølgelig vil du gerne spille hver weekend. Bortset fra det, så fik I en forrygende start på ligaen her efter landsholdspausen og besejrede Esbjerg 6-1. Hvordan var det at komme så godt i gang? Det var dejligt jo. Det var flot offensiv fodbold, vi spillede. Jeg ved ikke, vi spillede måske lidt mere frit, end vi har gjort i siden opstarten faktisk. Det vil jo også, du kan se på resultatet. Rimelig overlegnet. Så det var en dejlig start på den jagt, vi ligesom skal gøre på at vinde mesterskabet. Og hvad så nu? Er det at sidde med telefonen uafbrudt til kampen er spillet færdig her fra 14 til kvart i 4? Måske få lidt live-opdatering eller noget fra, men selvfølgelig ellers er jeg lidt rolig og slapper af i dag. Tak skal du have. Selvfølgelig. Og det er altså en seriøs fornøjelse med ham, Oscar Buhr. Han er virkelig, virkelig, virkelig fed og dygtig. Vi kommer tilbage til Oscar her senere i programmet. Vi har en yderligere lille snas med efter den Lyngby-kamp. Ja. Vi tog jo var ude og se i stiv orkan nærmest i går. Det var voldsomt. Baneforholdene var elendige, og det var vinden sådan set også. Men hvad ser vi derude? Jamen, ikke verdens kønneste fodboldkamp, fordi som du selv har nævnt, forholdene var ikke de bedste, men vi ser et FC København-hold, som kommer foran på en perle. Ja. Det kommer vi ind på om lidt, og får lov til at se den, for den fik vi. Men ellers så kommer Lyngby hurtigt tilbage, hvilket var rimelig irriterende. Og det var jo lidt, det skete jo også ved det skete også to gange, ikke? Præcis, for i anden halvleg der scorer vi til 2-1, og så går der, jeg ved ikke engang, 2 minutter, så står den 2-2, hvor at... Og hvis vi lige skal kridte banen op, så er det jo sådan, at U19 de ligger virkelig dampende varmt til med henblik på at tage det her en gunstig DM. Position. Inden i går, der var der 4 kampe i hånden, og man var 4 point bagud. Og så er det jo sådan i U19, at hvis man spiller uafgjort, så er der selvfølgelig 1 point sikret, og så derefter så er der en straffesparkskonkurrence, hvor man så kan sikre sig yderligere et point. Det kommer vi også tilbage til. Så det er altså klare DM-favoritter, som løb på banen mod Lyngby i går, og jeg synes også, at du i passager, især i anden halvleg, på trods af baner og vind og så videre, ser et FCK-hold, som er et bedre hold. Der var en klasse over. Det, var det synes jeg er fair nok. Man scorer ikke på sine chancer, man kræger nok til at skulle vinde den. Og det er jo et kampbillede, vi kan genkende fra første hold også. Igen, vi siger det hver gang, kom ud og se de unge drenge. Det er fantastisk, og glæder dig til på lørdag, fordi der kan du på hjemmebane komme ud og se. Men måske skulle vi lige se det her 1-0-mål, som er virkelig godt sat ind. Ja, 100 år. Så får man lige en smag på, hvad man kan måske forvente på lørdag. Måske.
Jeg tror, det var et tegn på, at vi skulle tale ud af, ikke om David, han er småbruset over i produktionen. Men i hvert fald her, der ser vi 100, han bringer os foran 1-0, og det er jo dejligt, og det vilde er, når man ser det klip, ikke? Altså, det er jo altså, det er Oliver Højer, som står lige ved siden af, som har en sparketeknik, som er mindst lige så god. Fuldkommen. Det er altså, det er en voldsom midtbane, vi har der. Men der kommer 17 år begge to også. 17 år begge to. Det er helt andet, ligesom. Voldsom midtbane, vi har der. Og lige efter kampen, der fik du så en snak med 100. Så lad os lige høre det. 100 år. Du har tredje kamp på en uge. Jeg er med på, at du har været med i to af dem. Det blev til 8 point. Hvad siger du til det? Ja, især de to første kampe var rigtig gode for vores side. Men jeg synes egentlig også, at vi spiller godt i dag, og jeg føler, at vi alle sammen har den lille følelse af, at vi har fortjent sejren, altså vi skaber rigtig mange chancer på den der elendige bane, vi spiller på derude. Så det var en svær kamp, en meget fysisk kamp mod et hold med masser af fysik, hvor bolden ikke lige gik så hurtigt, som den gør på kunsten eller på en bedre bane. Men jeg synes, vi skaber meget, selvom det er en dårlig bane, og så matcher vi deres fysik. Og så er det vigtigt, at vi får de to point, hvis vi så spiller uafgjort. Så det er stadig nogle to vigtige point at hente. Så scorer du et fremragende frisparksmål. Hvad siger du til din egen præstation og til dit eget mål? Ja, det var et flot mål. Jeg har også trænet det her. Jeg har haft tid til det med Nordstrand for en uge, to uger siden. Så ja, jeg vidste godt, at min fod var på plads til at sparke de her frispark nu. Men ja, altså, vi er sådan et godt hold med så mange gode individualister, så altså, der er så mange af os, der indimellem har nogle individuelle chancer, hvor vi individuelt klarer den. Så det er bare en stor cadeau til os, og selvom vi er så gode som hold, så er vi også lige så gode som individualister og kan peake selv nogle gange. Så det er bare fedt. Og her til sidst, du har for nyligt forlænget din kontrakt. Det er der mange af os, der er glade for. Hvorfor skulle det blive en forlængelse med FC København? Ja, det er jeg selvfølgelig også utrolig glad og stolt over. Altså, FC København har været min yndlingsklub hele siden jeg fandt bekendtskab til fodbold. Så ja, der var ikke rigtig nogen tvivl. Jeg skulle bare en god aftale, og så er jo drømmen om at spille ind i parken med den hvide trøje på. Så ja, jeg glæder mig. Perfekt, tak for det. Tak. Og det er altså fedt at høre hans drømme om den hvide trøje. Og så er det, altså, at vi har lige forlænget med ham. Det er rigtig, rigtig, rigtig. Den er vigtig. Det tror vi, der er mange af os, der er rigtig glade for. Det siger jeg jo også til ham. Der er mange af os, der er glade for den. Og, det, og når han siger det med den hvide trøje, man får næsten helt det er fremragende. Det er dejligt, og der ligger et klip. Jeg tror, det er FCK.dk, hvor man ser 100 helt tilbage på. Han er sådan 2-3 år gammel med FC-tøj på osv. osv. Se om I kan finde det inde på fck.dk. Men kampen den ender så 2-2, og vi går videre i en straffesparkskonkurrence, og der har vi har lige et par mål fra vores side, vi kan vise der, og så har vi igen Oscar Burs redninger, men først lad os lige se et par mål. Det var så et par kasser her, som er nok til, at vi rent faktisk vinder straffesparkskonkurrencen 3-2. Og det gør vi, fordi at Oscar Burr igen er ude med den helt lange vinduesvisker. Så lad os lige prøve at se her. Den der, hvor han er lige op med armen, det er en helt sindssyg redning. Og efter, der fik du en snak med Oscar Burr, som er klart mærket af, at han rent faktisk er involveret i et mål. Lad os lige se, hvad han siger efter kampen. Oscar Burr, så fik I spillet jeres tredje kamp på en uge. Hvad siger du til det, du så i dag? God kamp af drengene på en svær bane, og svær forhold med vind og så videre. Ja, det tror jeg, det er det, jeg har at sige. Og I vinder i straffesparkskonkurrence. Du blev afgørende igen. Endnu en gang redder du på straffe. Du redder to. Hvad siger du til din egen præstation igen på straffesparkskonkurrence? Det er godt, men jeg ved ikke, om jeg er afgørende i dag i forhold til, at jeg synes, at jeg koster holdet 3 point. Nu får vi 2 ud af godt, men ja,
men selvfølgelig er det dejligt at kunne tage to igen, og så brænde det ene, men jeg synes, vi bare til tre point. Du, ja, man kan godt mærke, at du er lidt skuffet. Kan du prøve at sætte på et par ord på det 2-2 mål, som, ja, som du føler, du selv er skyld i? Ja, yeah. Jeg er mest skuffet om min egen position ved det 2-2 mål der, i forhold til, at det er en chance, der er aldrig nogen, som må opstå, og vi har styr på den, men jeg tænker, at det er en nem situation at bare lige gå ud og clear, men igen, forudsætningen for kampen er, at bolden står på banen, fordi den var så tør, så jeg bliver fanget derude, og det er jo del af fodbold, det må man tage med, men selvfølgelig skulle jeg få et halvt træb. Tak for det. Og det her, det er altså en ung mand, som virkelig stiller høje krav til sig selv. Ikke? Det må man sige. Det er helt vildt. Det er fremragende. Det tegner godt for fremtiden. Jeg tror også lige Morten Bisgaard, han er inde på, hvad der sker ved det der 2-2-mål. Så lad os lige høre, hvad cheftræneren sagde efter kampen. Morten Bisgaard, det blev til 2 point i dag, fordi I vinder straffesparkskonkurrencen. Hvad siger du til det, du så i dag? Jamen, det var en fodboldkamp, som var noget anderledes i forhold til dem, vi har spillet indtil videre, på grund af vindforholdene og også banen, som efter meget vand i Lyngby var svært at spille på. Det blev meget fysisk, mange dueller, men jeg synes, drengene håndterede det virkelig godt. Altså, det var svære betingelser, og vi vidste godt, at det også var en kamp, Lyngby rigtig gerne ville vinde. De kan godt lide at drille FC København, så det kunne man også godt mærke. De kom ud med en power, som jeg synes, vi stod imod, og vi fik også skabt efterhånden, som kampen forløb sig, nogle gode chancer. Og bør vinde kampen. Når vi så ikke vinder den i ordinære tid, så er det jo dejligt, at vi så kan vinde på straf i stedet. Ja, I har en god målmand i Oscar Burr, der er jo næsten verdensmester i at pille de der straffespark. Hvad siger du til hans præstation igen på de her straffespark? Jamen, han har efterhånden reddet en 10 stykker, tror jeg, og det er klart, det er fedt. Og, vi har en fornemmelse af, at han kan redde hver straffespark. Det her var godt i Celina og delvist i Nantes. Og så også i dag, hvor vi får et vigtigt ekstra point. Så jeg tror også, han var lidt sur over, at Lyngby scorede til 2-2, hvor han der er lige noget at kigge på. Men overordnet set, så er det jo, i hvert fald til sidst er det jo fedt, at han så ender med at blive en slags matchvinder. Og hvis vi ser på den her uge, jeg har spillet 3 kampe, og det er blevet til 8 point. Hvordan vil du samle op på den her uge? Hvad tænker du om det, jeg har været igennem? Jamen, det har været 3 udekampe. Alle udekampe er svære, og vi tager til Esbjerg, som havde fået lidt momentum efter at vinde både 4-0 over AGF og 4-0 over Silkeborg, og vinder 6-1. Ret overbevisende, flot. Og så er AGF'en også en svær kamp, kommer bagud og viser moral og kommer og vinder til sidst efter en svær første halvleg, vil jeg sige, i hvert fald del af første halvleg. Og så en helt anderledes kamp i dag, hvor det er sådan lidt mere tubang, men alligevel synes jeg, at vi spiller fremragende fodbold og har nogle flotte angreb, hvor vi spiller på få berøringer. Så 3 forskellige kampe, og vi vil gerne have vundet den tredje også. Nu må vi så forsøge og vinde den fjerde, som er her på lørdag mod Silkeborg. Og ja, til sidst, I har jo et helt vildt vanvittigt program frem til enden. I spiller mere eller mindre midtugekamp hver uge, og så i weekenden. I forhold til forberedelsen, der har I, jeg ved, drengene har været i skole i dag. Hvordan er det rent for en træner at skulle forberede på de her kampe? For jeg går ikke ud fra, at du har dem super meget på træningsbanen heller. Nej, altså vi har jo ikke mange træningspas. Vi har lige mandag, tirsdag, ikke? Og så torsdag i morgen bliver jo sådan lidt en anderledes træning, hvor der er nogle få, der skal træne meget, og dem, der har spillet i dag, skal overhovedet ikke træne. Og så har vi en fredag til at samle op og forberede os til Silkeborg, og det er ligesom de uger, vi kommer til at se ind i. Og sådan er det. Altså vi kan godt lide at spille kampe, men det er klart, der er også mange pre-match-møder og evalueringsmøder hele tiden, meget video, og vi skal prøve at se, om vi også som trænerstab kan dosere det lidt, sådan at spillerne ikke drukner i evalueringer og feedback og andre over. Men det er en spændende tid, og nu har vi Silkeborg, og så har vi lige en lille break, inden det går løs med onsdag lørdag for alvor. Perfekt, tak for det. Og det var så Morten Bisgaard, cheftræneren, lige efter kampen. Morten Bisgaard, som I meget gerne snart også vil lave en Midt København optagelse. Men altså, det har været en heftig uge, det her. 3 kampe på 7 dage.
Så det er meget godt, nu er der lige en enkelt kamp, og så er der et break. Får lige en pause, det ja. Tror jeg også, drengene har godt af. Der var flere af dem, der også var med landsholdene, så, ja. Så jeg tror, det er bare meget godt, både rent fysisk, men også mentalt. Altså, som han, altså de har jo været i skole ja. Dagen inden, ja. Eller på dagen. Ja, du taler med Bistros forældre derude i går. Jeg kører derud og kører og tænker på, hvad fanden laver de egentlig sådan en dag, ja. Sådan her drenge? Og de er skole først. Ja, den skal jo pleje, så de er jo, ja. De er jo sjovt nok også kommet lidt bagud i forhold til det. Det giver ja. Jo sig selv, jo, ja, ja, når du klart. Har haft så mange rejsedage, og du har haft så meget... Så mange kampe, så, ja. Så det er jo sekundært. Så der er lidt de skinhen, men der er noget at se. Kan balancere. Ja, det er der en grad noget at se. Ja, hvis David lige måske kan vise stilling, mens vi taber lidt til lidt videre, så kan man se, at vi har nu tre kampe i hånden i forhold til de øvrige tophold, og vi er to point efter. Det vil sige, at vi har alle muligheder for, at det meget kort tid ligger nummer et. Og det kan vi måske allerede lørdag kl. 13, fordi der har vi næste opgang. Ja, det er mod Silkeborg, så det, og der forventer vi jo også tre point mere på kontoen, og så må vi se, hvordan at Brønderne og FC Midtjylland, de ender. Ja. Men jo, det vil sige, det begynder at se rigtig godt ud, og for mig er det lidt et spørgsmål om tid, før vi siger, at nu ligger København nummer et. Det virker det til, at de spiller på et rigtig højt niveau. 8 point på tre kampe, ja. Det er mere end godkendt. Det er ja, en fremragende europæisk kampagne, ikke? Sidder du nu derude og bliver nysgerrig, og har endnu ikke været ude og se det her live, de her unge drenge. Nogle af dem kommer du 100% sikkert til at se i parken inden længe. Så er der altså mulighed for at komme ud på KB's anlæg på lørdag kl. 13.00, hvor U19 de spiller senere kl. 15, og spiller U17 også mod Silkeborg. Kom ud, der er faktisk ved at være flere og flere, som går ud og står og hygger sig og ser noget græsrodsfodbold, hvor du ja. Står på sidelinjen og hygger dig med det. Spiller på et rigtig højt niveau. Altså ja. Det er U19 fodbold, den har udviklet så meget. Ja, vanvittigt meget. Det er værd at tage ud og se dem, og så kan man jo passe en søndag og tage en tur til Herning og spille ja. Første hold, og så ja. Kan man sige, at man har fået en god oplevelse i hvert fald dagen inden går vi ud fra. Så har der været fuld weekend, det må man i den grad sige. Det var jo noget i fremtiden. I denne her omgang, Mathias Aarhus, som sædvanlig en fornøjelse at lave det sammen med dig. Og vi er tilbage igen om 14 dages tid, faktisk. Ja, der kommer også en lille break for os. Det gør der. Så tak for at kigge med. Hej. Ved du, hvem der havde de højeste odds på FCK i sidste måned? Det var igen Unibet. Programmet præsenteres i samarbejde med ProTreatment. Fysioterapi, diagnostisering, behandling og træning.